Mange har spurgt mig, Judex, hvordan bliver man egentlig bedre til Fortnite? Altså tror I bare fordi, at jeg er med på Frozen Esports holdet, at jeg så sådan er god til Fortnite og bare er sådan pro erfaring med det og alt muligt? I så fald har I gættet helt rigtigt. Der er jo en grund til, at jeg har næsten 400 wins, ikke? Min metode til simpelthen at få mega mange wins i Fortnite og til at være sindssygt god, fordi det er jo. Det er simpelthen ved hjælp af min Judex musemotte. I hvert fald så er der lige nu 30% rabat på alt min merchandise inde på min merchandise hjemmeside. Hvis I kunne tænke jer at tjekke det ud, så må I meget gerne gøre det. Der vil som altid være link lige nede i beskrivelsen, og ellers så står det også lige her på skærmen. I hvert fald der er 30% rabat lige nu, så skynd jer lige ind og tjek det ud. I hvert fald det kunne være mega nice. Derudover så er der også en konkurrence i gang lige nu, hvor at jeg simpelthen besøger tre heldige fans, som har købt noget merchandise, mens der er 30% rabat, og vinderen bliver snart fundet. Der er meget kort tid til, så i hvert fald hvis man gerne vil nå at være med i den her konkurrence, så skal man skynde sig ind og tjekke merchandise ud i hvert fald. Der går i hvert fald ikke særlig lang tid før den her konkurrence slutter, så man skal skynde sig. I hvert fald skynd jer lige ind på linket nede i beskrivelsen, merchandise linket judexgaming.dk, og tjek merchandise ud. Og ja, så kan du selvfølgelig blive bedre til Fortnite, hvis du lige køber en musemotte. Judex approves. Ja, så kom i gang med videoen. Goddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi simpelthen inde i Fortnite, som I kan se, der kører noget gameplay i baggrunden. Og vi skal simpelthen snakke om en masse ting i dag. Hele eventet, det skete simpelthen i går, og i videoen, eller ikke i går, i forgårs. Og videoen, som I så i går, det var simpelthen en highlight video. Og i den video, så nævner jeg simpelthen også sådan 80-85 navne eller sådan noget på folk, der har købt merchandise. Så i hvert fald, det havde jeg lovet. Så i videoen i går, der nævner jeg en masse navne, og så er det simpelthen highlightet af, hvordan eventet det har set ud. Så hvis I gerne vil se eventet, og I ikke har set det nu, så ligger der altså på kanalen i videoen i går. Og hvis I gerne vil se hele min livestream med hele eventet, hvor vi tager ud bagefter alle de her locations, der er blevet smadret og så videre, Polar Peak og ja, Retail Row og Tilted Towers, så kan I altså se hele livestreamen, der ligger også på kanalen, hvis I har lyst til det. Men i dag så skal vi simpelthen snakke om nogle nye filer, som der er kommet ud, og vi skal snakke om nogle hemmelige ting ved Polar Peak. Så skal vi også snakke om sæson 9, hvad temaet bliver, og hvad vi ved om sæson 9 indtil videre. Og så skal vi simpelthen også snakke om nogle gratis ting, som man kan få ind i Fortnite lige i øjeblikket. Så læn jer tilbage og nyd det her, som jeg har sat til at sige i den her video. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber selvfølgelig lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, så skal man altså bare lige skynde sig ned og trykke på abonner-knappen, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og tryk på de to ting, og så kan du altså heller ikke glippe nogle videoer i fremtiden. Og det kunne bare være mega nice. Vi er lige rundet 75.000 subscribers på kanalen, og dagen efter, det vil sige her i går, der rundede vi 76.000, så det går sindssygt stærkt, og der var mega mange inde på livestream også. Det er den vildeste livestream, jeg nogensinde har haft, så det vil jeg gerne lige sige tusind tak for igen, selvom jeg også sagde tak i går, men jeg kan næsten ikke sige det nok. Tusind tak til alle sammen for at kigge med på livestream i hvert fald. Det er fuldstændig vanvittigt, hvordan det går for kanalen i øjeblikket. Så hvis du er ny, og du ikke har set mig før, og du gerne vil være en del af den her bølge her, så skynd dig lige ned og tryk på abonner-knappen. Det kunne være mega nice. I må også meget gerne allerede nu skynde jer ned og smide like på den her video. Det kunne være mega nice. Så kan vi ramme 1000 likes. Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men i hvert fald skynd jer ned og like videoen. I har været rigtig gode til det på de seneste videoer, så skynd jer lige ned og smid et kæmpe like på den her video her, hvis I har lyst til det. Woohoo! Men det første, drenge og piger, som vi simpelthen skal snakke om, det er, at man lige nu kan få en gratis glider, hvis man logger ind. Hvis man har oplevet det her event her, så får man simpelthen en gratis glider. Det er simpelthen den glider, som er inde i itemshoppen lige nu, er jeg ret sikker på. Ja, okay, den er ikke inde i itemshoppen mere, den er simpelthen blevet taget ud, men det er simpelthen en gratis glider, som jeg havde købt, som fulgte med til det her Luminous skin, som jeg spiller rundt med og løber rundt med. Men der fulgte simpelthen en glider med, og det er den, som jeg flyver rundt med også. Og ja, den er åbenbart kommet ud gratis nu til alle dem, der har oplevet eventet. I hvert fald så kan I se det på billedet her, at Epic Games, de er meget ked af det, fordi der er mange, der ikke rigtig fik oplevet det her event her. Der var mange, hvor det buggede for, og jeg er ret sikker på, at det faktisk er 90% af alle personer, hvor det buggede for. Altså, jeg var en af de heldige, der kunne ligesom opleve det på streamer og sådan noget. Jeg var heldig at se selve eventet, og jeg kunne komme ned og vote og så videre, men der var rigtig mange, der ikke fik votet. Der var rigtig mange, der ikke fik set eventet, fordi det netop buggede. Så det vil jeg gerne ligesom give en undskyldning for, og dermed så får man altså en gratis glider. Dem, der har købt glideren, inklusive mig selv, de får simpelthen refundet de V-Bucks, som der er blevet brugt. Så jeg har allerede fået refundet dem. Det er super nice, super sødt af dem. Det synes jeg er et godt move af Epic Games. Altså, de kan jo ikke gøre for, at der lige pludselig sker en fejl. Ja, der kan jo ske fejl altid, så i hvert fald, det er super nice, at det ligesom giver noget for deres undskyldning. De har også skrevet på Twitter, som I kan se lige her, der er simpelthen screenshots af alt, hvad de har skrevet på Twitter, så I kan lige pause det og læse, hvad de har skrevet på Twitter, fordi de har givet en lang undskyldning og en lang forklaring på, man ligesom får den her glider her. Så det er super nice, det kan vi godt lide. Derudover så skriver de også, at de gerne vil udgive et replay-fil, eller en replay-fil, til alle dem, som ikke nåede at opleve det, og til alle dem, som ikke har replay-filen, sådan at man altid ligesom kan gå ind i replay og se den her, det her event her, hvis man altså har lyst til det. Så det er også super nice af dem, at de ligesom har lyst til at udgive den her replay-fil. Men vi hopper videre til den næste ting, og det er simpelthen, at i dag, der er det sidste dag, hvor man kan klare de her endgame challenges. Endgame, det bliver simpelthen fjernet meget snart, så hvis man vil nå at spille det, så kan man altså gøre det i dag. Det slutter her senere i aften, så man skal virkelig skynde sig, hvis man gerne vil nå at have den der gratis glider, som man kan få inde i endgame challenges.
Oasis, så skal man skynde sig ind og klappe dem i dag i hvert fald, lige så snart man kommer hjem fra skole. Så I skal være hurtige, hvis I ikke har fået den endnu. Vi hopper videre til nogle leaks. Der er simpelthen blevet addet en ny Cube-fil, og jeg ved ikke helt, jeg tror det er nogle dage siden, den blev addet, men jeg har ikke set den, og jeg har sådan først set den nu. Der er simpelthen blevet addet en Cube-fil, og den ser sådan ud, som I ser på billedet, og jeg ved ikke helt, hvad det skal betyde, men den hedder i hvert fald m_snow_invulnerable, og jeg aner ikke, hvad det betyder, men det er i hvert fald noget med Cuben, som I kan se på screenshotet, og det ser sådan ud, som I ser. Og I kan lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tror det er, for jeg har ingen idé om, hvad det er. Det er i hvert fald noget med noget sne åbenbart, fordi der er så snow, så noget med noget sne, I don't know. Derudover så er Polar Peak heller ikke færdig med at revne. Der sker altså meget mere med Polar Peak. Der er også filer med, at der kommer revner bag på Polar Peak. Så jeg tror personligt, at Polar Peak stadigvæk bliver fjernet og smadret fuldstændig, fordi der er altså kun kommet nogle cracks i Polar Peak sådan foran. Men der er altså også leaget nogle filer med, at der skal være cracks bagpå. Og som I kan se på det her screenshot her, så er der altså ikke kommet nogen cracks bagpå på Polar Peak. Så det er sådan lidt underligt, hvorfor det ikke er kommet endnu, men det kommer altså senere, som I kan se på det her screenshot her, der er altså leaket, at der kommer flere cracks i Polar Peak, end dem der allerede er kommet. Så hvad tror I, der sker med Polar Peak? Giv i hvert fald jeres idéer og holdninger ned i kommentarfeltet, jeg vil super gerne læse dem, og jeg læser alle kommentarer, så skynd jer lige ned og skriv jeres idéer om, hvad der kommer til at ske med Polar Peak, fordi jeg tror personligt, at den stadigvæk bliver endnu mere smadret, end den er nu. Der er simpelthen også kommet et andet leak, og det er noget, som hedder Snow Countdown, og jeg aner ikke, hvad countdown det skal betyde, om det er en eller anden nedtælling til, at der sker noget over i snevært, altså over ved Polar Peak, eller hvad det er. Men som I kan se på filen lige her på skærmen, så er der altså blevet addet sådan en her fil her. Jeg aner ikke lige, hvornår den blev addet. Jeg tror også, det er nogle dage siden. Men den er der altså også, og det er noget snow countdown, og jeg aner ikke, hvad det betyder. Men det er i hvert fald værd lige at nævne, synes jeg. Så skal vi til det store spørgsmål, og det er, hvad kommer sæson 9 til at handle om? Personligt så tror jeg, at det bliver en form for fremtidstema. Fordi vi har jo ligesom set alt det her med Cuben, og vi ved, at Cuben faldt ned i Loot Lake og blev smadret dernede. Og jeg tænker lidt, at Cuben har noget med den her Vault at gøre på en eller anden måde, men jeg aner ikke, hvordan det har noget med den at gøre. I hvert fald så tror jeg, at Cuben den kommer sådan for rummet, så det er sådan noget rum-fremtidstema, vi kommer ud i sæson 9, håber jeg i hvert fald. Og jeg har jo snakket lidt i en af mine forrige videoer omkring krypterede skins, og at jeg ligesom aldrig nogensinde har snakket om krypterede skins her på den her kanal her. Og jeg har simpelthen fundet frem til et krypteret skin, som ikke er kommet ud endnu, og det ligger inde i filerne, og jeg aner ikke, hvorfor det ikke er kommet ud endnu, fordi jeg synes, det er super fedt. Men det ser altså rimelig fremtidsagtigt ud. I kan se det her på skærmen her. Det er simpelthen et leaked skin, som er et krypteret skin, som er blevet fundet, og det er ikke kommet ud i itemshop endnu. Det er et itemshop skin, det er ikke et battle pass skin eller noget, så det kommer altså ikke i battle passet i sæson 9, men det er et itemshop skin, så det er lidt underligt, hvorfor det ikke er kommet ud endnu. Det kan jo være, at det gemmer det til sæson 9. Der er jo også kommet sådan nogle fremtids butterfly skins her, her for nogle dage siden, som jeg har købt, som jeg faktisk også spiller med lige nu. Men ja, jeg ved det ikke helt. Jeg tror, det bliver et fremtidstema. Derudover så er der jo også den der maske, som der var nede ved vaulten der, hvor man skulle vote og så videre ved Nexus eventet, og jeg aner ikke, hvad den her maske har noget med at gøre, men den ser altså også en lille smule fremtidsagtig ud, synes jeg. Den ligner lidt sådan en alien eller sådan en Dragon Ball karakter, jeg ved det ikke helt. Men jeg synes også lige, vi skal snakke om en anden ting, og det er det her kæmpe skrivebord, eller ikke kæmpe, men det her skrivebord og den her stol og de her bøger og boomboxen, der var nede ved Nexus-eventet. Hvad i alverden kan det dog betyde? Jeg aner ikke, hvad det skal betyde. Hvis I har nogle idéer til, hvad det kan betyde, så skriv det lige ned i kommentarfeltet, fordi jeg vil rigtig gerne høre jeres idéer. Jeg er selv meget i tvivl, jeg har ingen idé om, hvad det betyder. Kan det være en eller anden gud, der ligesom vogter over hele mappet? Kan det være ligesom i det der The Hunger Games, hvor der er nogen, der ligesom bestemmer over, hvordan spillet skal være på en eller anden måde, sådan under mappet, og holder øje med hele mappet på en måde. Jeg ved det ikke, det kunne godt være sådan noget Hunger Games-agtigt, at der sidder nogle guder, eller sådan nogen, der står og styrer det, nede ved de der borde dernede i selve Nexus-området, så jeg har ingen idé om, hvad det kan være, men det er i hvert fald underligt, at der var en hjelm, og nogle bøger, og et bord, og en stol, og en boombox dernede. Jeg ved ikke lige, hvad det skal betyde. Til allersidst, så skal vi altså også snakke om, at der ikke har været nogen teasers her i går, og det burde der meget gerne være, fordi normalt så plejer de at lægge teasers ud 3 dage før, og altså inde i Battle Pass, der står der, at sæsonen den slutter om 3 dage, eller det, nu når I ser videoen, så sådan 2 dage eller sådan noget. Altså, der skulle have været en teaser i går, og der var ikke nogen teaser. Der var mange leakers, der var sure over det på Twitter, at hey, Fortnite, hvorfor lægger I ikke nogen teasers ud? Der burde meget gerne være en teaser til sæson 9, hvilket der ikke har været, så det er super underligt, der ikke var det, men det har der altså ikke været, så vi regner lidt med alle sammen, at der kommer en teaser her i dag senere. Jeg ved ikke lige, hvad tid, men lige så snart den kommer, så skal jeg nok smide den videre ind i fællesskaber her på kanalen, så hold øje med fællesskaberne. Hvis I ikke ved, hvad det er, så kan man simpelthen se det både på telefonen og på computer. Det er bare en sektion, der hedder fællesskaber. Og hvis I gerne vil have det at vide så hurtigt som muligt, så skynd jer lige at subscribe med klokken. Hvis I simpelthen slår klokken til, så får I simpelthen besked, når jeg smider det op. Så lige så snart teaseren kommer ud, der skal jeg nok smide det op på fællesskaber i hvert fald. Men jeg håber, at første teaser den kommer i dag. Det burde den meget gerne gøre, så jeg krydser fingre. En ting, jeg også lige hurtigt vil sige, inden vi lige slutter den her video her, det er, at Loot Lake den altså stadigvæk er uforandret. Der er ikke rigtig sket noget. Den åbnede egentlig bare op for vaulten, og så er den lukket igen. Tror I, at der kommer til at ske
ske mere med den her vault her. Det er lidt underligt, at der ligger sådan en kæmpe UFO-lignende ting nede ved Loot Lake, og cuben egentlig ikke rigtig har bevæget sig eller gjort noget, fordi cuben faldt jo derned, så det kan være, at cuben lige pludselig gør et eller andet med den UFO-ting, fordi den er for rummet. Ja, det er bare nogle teorier, som jeg slynger ud. Jeg ved det egentlig ikke. Jeg har ingen idé om, hvad der kommer til at ske. Der er ikke kommet nogen leaks om sæson 9 endnu, så det bliver super, super spændende. Lige så snart sæson 9 kommer ud, så skal jeg nok lave videoer med det i hvert fald. Der kommer sindssygt mange filer ud, lige så snart sæson 9 den kommer. Så i hvert fald, der kommer sindssygt mange videoer og leaking-videoer og teorivideoer og hele muligt. Så det kan jeg glæde jer til. Der kommer i hvert fald en masse her, lige så snart sæson 9 kommer ud, som er om 3 dage. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I tror, sæson 9 kommer til at handle om. Og skriv også ned i kommentarfeltet, om I glæder jer til sæson 9. Jeg glæder mig i hvert fald super meget. Jeg synes lidt, at sæson 8 har stået en lille smule stille, men det er bare mig måske. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I har godt kunne lide den, så skyd den lige ned og smid et like. Det ville være super, super nice. Hvis I er nye på kanalen, så må jeg også meget gerne skynde jer ned og subscribe. Det kunne være mega nice også at have med på kanalen i hvert fald. Og ja, så tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!